Så er det et privilegie for mig at byde jer velkommen her til endnu et sundhedsforedrag. Og jeg hedder Alexander Rose Jensen, og jeg er netop blevet færdig med øh, lægestudiet. Og jeg har det privilegie at kunne få lov at fortælle lidt om øh, sukkersyge, eller som man også kalder øh, diabetes. Og øh, før vi går i gang, så synes jeg lige, at vi skal bøje hovederne igen og bede Gud om at, at være til stede. Kære far i himlen, jeg takker dig, fordi vi kan få lov til at. Løb ned i en sygdom, som du ønsker, at vi skal blive rask fra, hvis vi har den, og at vi skal undgå den, hvis og du skal vise os, hvordan vi kan undgå den her sygdom. Og vi beder om, at du må være til stede og hjælpe os til at forstå din karakter bedre, og din vilje for os, at vi skal være raske og friske. Det takker vi dig for i Jesu navn. Amen. Før vi kigger lidt på den her sygdom her, Uh, som uh, er ved at blive et større og større problem, ikke kun i Danmark, men over hele verden, uh, så skal vi lige kigge på nogle centrale ting, uh, som vi skal have lidt på plads, uh, før vi vi, vi kigger på, uh, på den her sygdom her. Og uh, det er et spørgsmål om, hvordan Gud han er, hvordan Guds karakter den er. Og uh, i Bibelen så står der i uh, 1. Johannes brev, kapitel 4, vers 8, at Gud han er kærlighed. Der står ikke, han er kærlig imod os, selvom det er han. Men der står, at han er kærlighed. Det er hans væsen. Og øh, det vil sige, alt Gud, han siger, alt det Gud, han gør, og når han fortæller os noget i Bibelen, så gør han det øh, af det grundprincip ud fra fra kærlighed. Og hvis man ser i Roman kapitel 13, vers 10, så står der, at kærligheden gør ikke næsten noget ondt. Så det vil sige, Gud, han gør aldrig os noget ondt. Han gør kun os godt. Så hvis vi oplever nogle ting i vores liv, onde ting, forkerte ting, sygdom, sorg, strid, så er det ikke noget, der kommer fra Gud. Det er noget, der kommer fra den onde side. Gud han gør kun os godt. Og i salmerne kapitel 84, vers 11, så står der, Gud Herren er sol og skjold. Herren giver noget og ære dem, der vandrer i uskyld, Nægter han intet godt Så Gud han ønsker ikke at vi skal gå glip af noget godt øh, Men øh, alligevel så kan det være at vi ofte vælger nogle ting Fordi vi tror de er gode Men Gud han viser os i sandhed hvad der er, er ret og forkert Og hvad der er godt Vi kommer aldrig til at og gå glip af noget godt når vi kommer til ham En anden vigtig aspekt det er også noget vi finder i 1. Johans brev kapitel 4 Det er at når vi mennesker viser kærlighed til hinanden så gør vi det faktisk, fordi at vi bliver inspireret af noget, der kommer fra Gud. Fordi Gud, han er kærlighed. I os selv, så er der ikke noget, der er godt i sig selv. Og øh, i øh, vers 19 i kapitel 4 i 1. Johannes' brev, så står der, vi elsker, fordi han elskede os først. Og lidt nogle vers tidligere i vers 7, så står der, lad os elske, var andre, for kærligheden er af Gud. Så det vil sige, at når vi viser kærlighed som mennesker til andre, så er det fordi kærligheden den kommer et andet sted fra uden for os selv, nemlig fra, fra Gud. Og det bliver meget vigtigt i det næste citat her eh, fra Bibelen, som vi lige skal, kort skal kigge på, som har noget med, med sundhed eh, at gøre. Og det er nemlig Guds ønske for os. Lad os prøve at kigge på eh, 3. Johannes brev, og der er kun et kapitel, og så er der vers 1 og 2. Her er det, eh, der står, Den ældste sender hilsen til Gaius. Den elskede, som jeg elsker i sandhed. Du elskede, jeg ønsker, at du i alle måder må have det godt og være rask, ligesom din sjæl har det godt. Så her har vi disciplen Johannes, og i Bibelen så står der, at det var den disciple, som Jesus han elskede. Og øh, han skriver til en, øh, en mand, som hedder Gaius, og vi kan se, at disciplen Johannes, han har virkelig en sand kærlighed over for Gaius. Han bruger det her ord, at jeg elsker dig, du elskede, som jeg i sandhed elsker. Han bruger det mange gange, det her ord, øh, elske. Og øh, vi ved, at grund til, at Johannes han kan vise kærlighed, det er fordi, det er noget, han har fået fra Gud. Så den her kærlighed, han viser, og han giver udtryk for, det er egentlig et udtryk fra Gud til et hvert menneske. Så når vi læser det her vers, så kan I tage det som om, det er et vers direkte til jer. Og der står her, det her den her kærlighed det giver sig til udtryk i et ønske. Der står, jeg ønsker, at du i alle måder må have det godt og være rask, ligesom din sjæl har det godt. Så Guds kærlighed kommer til udtryk for os, eller til os, i et ønske. Og det ønske, det er, at vi skal have det godt, både fysisk, som I kan se, vi skal være raske, og at vores sjæl skal have det godt. Og øh, der er et meget vigtigt ord i det her vers, og det er, helt til, sit, til sidst, så står der, at du må være rask, ligesom din sjæl har det godt. Det her ord ligesom, det er et meget vigtigt ord, fordi lad os nu sige, at, at I kom ind i det her lokal, her, og det var helt tomt. Bortset fra hen i hjørnet, så stod der en, en stor bunke med stole. Så hvis jeg kom hen til dig, så sagde jeg, prøv her, kan du ikke gå hen og tage de stole, så skal du sætte dem op, stille dem op her i, i det her lokale. Hvordan kunne I så sætte de her stole op? Jamen, I kunne gøre det på mange måder. I kunne lave en cirkel, I kunne lave i rækker, I kunne lave zigzag, I kunne gøre det på alle mulige måder. Men hvis jeg siger til jer, I skal gå hen og tage, sætte de her stole op, nøjagtigt ligesom de står henne i Adventistkirken København, for eksempel. Eller som jeg viser her på et billede. Hvor mange måder kunne I så sætte stolen op? Kun på én måde, ikke sandt? Nøjagtigt sådan, som, som det er foreskrevet. Sådan som som det var i Antiskirken København, eller som det er på et billede, hvis jeg har taget et billede af, hvordan stående skal stå op. Så her kan vi se, at Gud han har et ønske for, at vi skal være rask, ligesom vores sjæl skal være rask eller har det godt. Og hvor godt ønsker Gud, at vores sjæl skal have det? Han ønsker selvfølgelig, at vores sjæl skal have det 100% godt. At vi skal have en helt ren samvittighed. At vi skal være fri fra alt skyld, fra, fra alt, alt, der synger os ned, ikke sandt? Og på samme måde ønsker han også, at vi skal være fuldkomment raske. Ikke kun halvt raske. Og det er vigtigt. Vi kan se øhm, helt i slutningen af Bibelen, i bog, en bog, som mange synes kan være vanskelig at forstå, øhm, men som, hvis man kigger andre steder i Bibelen og sammenligner skriftet med skriftet, så kan man faktisk godt forstå den her bog her. I kapitel 14 i bog, så har vi et budskab, som vi kan se skal gives til verden lige før Jesus han kommer igen. Og det er sådan et tredelt budskab, vi kalder de tre engles budskab. Og den første engel fortæller, at det her budskab skal gå til alle stammer, tungemål og folk, som der står her i vers 6. Og hvis vi går videre til vers 7, så forklarer den her engel fire ting grundlæggende. Vi skal give evangeliet, og så siger han, at vi skal frygte Gud og give ham ære, og så skal vi tilbede ham, som har skabt himlen og jorden og havet og kildevælden. Vi skal altså tilbede Gud som skaber. Og øh, det her det er et budskab, som indeholder mange vidunderlige sandheder. Øh, men jeg vil bare gerne lige fokusere på én ting, og det er det, der står her, at vi skal give Gud ære. Og jeg vil gerne have, at vi skal kigge på et specielt aspekt af, hvad det vil sige at give Gud ære. Det betyder mange ting, og mere end det, som vi kigger på nu. Men øh, det er noget, som har med vores øh, emne at gøre i dag. Hvis vi går til... Et vers i Korintherne, kapitel 10. Så står der der i de, i de sidste vers, i vers 33. Enten I nu spiser eller drikker, eller hvad I gør, så gør det alt til Guds ære. Så vi kan se, at det her det har noget med det budskab, i lige lærer, vi lige læste om. Det med at give Gud ære. Og der står her, at hvad end vi gør, så kan vi gøre det til Guds ære. Er det ikke en fin tanke? Vi kan vælge med vores liv og vores handlinger, alt hvad vi gør, så kan vi ære vores skaber. Og vi kan se her, at Bibelen den zoomer lidt ind og gør det klart, at faktisk også i vores livsstil kan vi ære Gud. Der står, hvad end vi spiser eller drikker. De fleste af os, vi spiser og drikker flere gange om dagen. Og har I tænkt på, at ved de valg, vi træffer, når vi spiser og vi drikker, så kan vi faktisk være med til at ære vores, vores skaber, ære Gud. Og selvfølgelig kan vi også desværre være medvirkende til, at vand er ham, hvis vi træffer de forkerte valg, det han siger, vi, vi skal holde os fra, og som ikke er godt for os. Så det er en, en, en vigtig ting. Er der andre vers, der handler om at ære Gud? Ja, det er der. I et andet sted i samme brev, kapitel 6, vers 19-20, så står der, Paulus han siger, Eller ved I ikke, at jeres læme er et tempel for heligånden, som er i jer, og som I har fra Gud, og I ikke tilhører jer selv? I er jo købt og prisen betalt, er derfor Gud i jeres læme. Her så står der, at vores, vores læme, vores krop, det er et tempel. Og jeg ved ikke, hvad I tænker på, når I, når I hører ordet tempel, men i det gamle testamente, så var tempel det var en meget, meget vigtig og værdifuld bygning. Det var en meget smuk bygning, en meget øh, smukt indrettet bygning. Og det var faktisk et helligt sted, hvor at Gud han kom og mødte Israelitterne. Og på samme måde, så får vi den tanke her fra det her vers, at vores krop er en meget værdifuld ting. Det er noget, vi har fået fra Gud. Der står her, vi ejer ikke vores egen krop. Det er noget, vi har fået fra Gud. Han har skabt os for det første, og så har han købt os tilbage i det, at Jesus døde for os på korset. Og derfor, så skal vi holde vores krop, ligesom man skal holde et tempel. Det skal være rent. Det skal være helligt. Det skal være et sted, hvor Gud han kan få og at, at være. Og der og derigennem, når vi... Behandler kroppen som et tempel, så kan vi ære Gud i vores vores lægeme. Så det her det var nogle få vers fra Bibelen, der viser vigtigheden af at altså tage af vores sundhed. Og i dag skal vi kigge på en sygdom, som bliver mere og mere udbredt, specielt her i den vestlige verden og i Danmark. Og øh, sukkersyge eller også kaldt diabetes, det er nu en af de vigtigste årsager til rigtig mange andre sygdomme. Øhm, og øh, for eksempel cancer, hjertekarsygdom, blindhed og nyersygdom. Og øh, faktisk så er det sådan, at man behøver ikke at have diagnosen sukkersyge, før man får de andre sygdomme. Men forstadierne til den her sygdom, det er den, der også forårsager de andre ting. Så hvis man har for eksempel cancer, så kan man næsten være sikker på, at man har en, en underliggende forstadie til den her sygdom her. Så når vi kigger på den her sygdom, og hvordan man kan øh, sige farvel til den hvordan man kan undgå den og forebygge den, så kan man også være med til at forebygge rigtig mange andre af de vigtigste sygdomme, som vi kender til. Vi skal lige kort kigge først på nogle fakta fra Danmark. Øh, de er lidt forældet, men det er fordi de nye taler ikke er kommet ud endnu. I Danmark så er vi der, hvor vi har omkring cirka 5-6 af befolkningen lider af den her sygdom. Og øh, det lyder måske ikke så meget, øh, men det er faktisk en del. Det er over 300.000, 320.000, sådan var det i hvert fald i 2013. I dag er det sikkert øh, øh, steget, eller det er det helt sikkert. Så er der derudover øh, 200.000, som har sukkersyg uden at vide det, fordi den her, den her sygdom er ikke altid noget man, man kan føle. Øh, det er først når man kommer rigtig langt hen, at man kan føle, at man har den her sygdom, når man får komplikationer. Øh, og så ud over de her 200.000, der har diabetes uden at vide det, så er der mindst 750.000 danskere, som har forstadier til den her sygdom. Og der ved man, at på cirka øh, inden for 3,5 år, så vil øh, en tredjedel, mindst en tredjedel udvikle den her sygdom. Hvordan så med fremtiden? Hvordan ser det ud? Går det bedre, eller kommer det til at gå værre? Jo, det ved man fra rigtig mange modeller, man stiller op, at, at øh, det kommer ikke til at gå den rigtige vej i hvert fald. I 2025, så kommer vi til at have i stedet for 320.000, kommer vi til at være op på øh, over 600.000 danskere, som har diagnostiseret den her sygdom. Og der regner vi ikke med øh, dem, som har forslaget og dem, som har sygdom uden at vide det. Så I kan se, at det her det bliver et virkelig stort problem. Så det, som vi skal kigge på i dag, det er, hvad kan jeg gøre for at sige farvel til diabetes? Og vi skal kigge på tre ting. Vi skal finde ud af nøjagtigt, hvad sukkersygdom eller diabetes er, hvordan og hvorfor den opstår, og nogle videnskabelige strategier øh, for, hvordan vi kan forebygge sygdommen. Så for det første, hvad er diabetes? Jo, diabetes, det har noget med vores blodsukker at gøre. Ved diabetes, så har man et blodsukker, der er alt for højt. Og det her blodsukker, det kan godt være, Højt måske bare en enkelt dag, det gør ikke noget. Men hvis man har meget højt blodsukker i lang tid, så får man til sidst komplikationer. Og det, når vi siger komplikationer, så mener vi øh, sygdom i vores nyer, i vores øjne og i næverne, specielt i hænderne og i fødderne. Og selvfølgelig også alle de andre sygdomme, som jeg nævnte. Hjertekarsygdom, cancer og sådan nogle ting har man større risiko for. Hvordan kan det så være at sukkersyge opstår. Hvordan kan det være, at vi får det her forhøjet blodsukker? Det skal vi lige kigge lidt kort på. Og for at vi kan forstå det, så må vi lige kigge på et menneske her. I hvert fald i skematisk stil. Øh, her har vi fordøjelsesorganerne. Når vi indtager et måltid, så går det gennem spiserøret, det kommer ned i mavesækken, og ned i tyndtarmen og til sidst tyktarmen. Og på vej gennem fordøjelsessystemet, så bliver maden tilsat forskellige... Øh, Enzymer og fordøjelsesvæsker, som gør, at maden, den bliver nedbrudt i mindre dele. Og hovedsageligt så bliver maden nedbrudt i tre dele: proteiner, i fedtstoffer, og i kulhydrater, eller vi kalder det også sukkerstoffer. Og det er specielt sukkerstofferne, som er vigtige her i den her sammenhæng. Når vi så spiser et måltid, så og, de, og de, den her mad, den bliver nedbrudt og den overgår, går over til blodet, så stiger vores blodsukker. Og det kan man Vis her på en graf. Her så har vi en graf, og I kan se at nede af x-aksen, så har vi klokken 8, kl. 12, klokken 18, kl. 24, og så starter næste dag. Og øh, normalt, så har jeg indtegnet tre pile her, så har vi jo tre måltider. Vi har et omkring kl. 8, så klokken 12 og klokken 18. Og I kan se, at den her røde øh, linje, den illustrerer vores blodsukkerniveau. Og I kan se, at efter hver streg, eller hver pil... Hvert måltid så stiger vores blodsukker, og det er jo fordi at vores mad bliver nedbrudt, sukkeret som bliver nedbrudt derfra går over i blodet og så stiger vores blodsukker. Og I kan også se at det falder også fint bagefter. Okay, så her har vi sådan set et normalt person hvor blodsukkeret stiger, men det holder sig inden for en rimelig balance. Det går ikke meget meget højt op. Alle vores celler i kroppen har brug for sukker. Det er simpelthen det de lever af. Det er det, de spiser, og det er det, de bruger som energi. Og her er det specielt muskelceller, hjerneceller og fedtceller, som er vigtige, fordi de udgør den største del af vores, vores, celler, som, som bruger rigtig meget energi. Men for at vores celler kan optage den her, det her sukker, det her glukose, som man også kalder det, fra blodbanen, så er de nødt til at få et signal, et hormonelt signal, som man ved er kaldes insulin. Insulin giver simpelthen cellerne besked om, at nu er det frokosttid. Nu skal I spise. Nu skal I åbne jer og optage det her sukker for blodbanen. Hvor kommer insulin så fra? Jo, insulin, den bliver produceret i et lille organ, som ligger dybt inde i vores mave, som vi kalder busbytkirtlen, eller også kaldt eh, pancreas på latin. Og det er sådan at når blodsukkeret stiger efter et måltid, så får busbytkirtlen besked om, at nu skal du producere insulin så producerer den insulin, og insulinet går ud i blodbanen, påvirker alle celler, og cellerne får at vide, at nu skal de optage sukker fra blodbanen. Okay, er I med så langt, eller er det for komplekst? Jeg håber, det er forståeligt. Okay, så har vi nu to grafer her, og vi har igen de, de tre måltider. Det, der så sker, det er, at insulin på den ene side, og blodsukkeret på den anden side, er ligesom noget, der holder hinanden i balance. Så I kan se her, at når efter det første måltid kl. 8, så stiger blodsukkeret jo, fordi at vi har indtaget et måltid, og sukkeret fra maden går over i blodet. Så får busbytkitlen instruktion om at producere insulin. Den producerer insulin. Cellerne får besked på at optage sukkeret igen fra blodbanen, og derfor så falder blodsukkeret igen. Kan I se det? Sådan er det efter hvert måltid. Så derfor så har jeg lavet sådan en lille vægt her. Insulin på den ene side, og blodsukker på den anden side hvis blodsukkeret går rigtig, rigtig højt op, så er insulin også nødt til at gå rigtig, rigtig højt op for at balancere og få blodsukkeret ned igen. Sådan er det. Og det er det, som er meget vigtigt at forstå, når vi snakker om sukkersyge. Hvad er det, der sker ved sukkersyge? Jo, ved sukkersyge, så sker der en fejl eller en ubalance i det her meget finjusterede system. Og hvad er det for en ubalance, som finder sted? Jo, først er vi nødt til lige at lige kigge på, at der er faktisk to forskellige former for sukkersyge. Der er det, man kalder type 1 og type 2. Ved type 1, der er det sådan, at busbødkirtlen, den er, kan man sige, gået i stykker. Den kan ikke producere insulin mere. Og derfor så får cellerne ikke besked på, at nu er det spisetid og derfor så ligger de der i dvale og laver ingenting, og blodsukkeret, som vi, har, som vi får efter vi har spist et måltid, det går bare op og op og op og op, og, op, og det er bare meget farligt. Øh, de fleste, som har sukkersyge, de har ikke den her type 1. Øh, de har den, vi kalder type 2, og det er også type 2, som gør, at øh, det bliver en epidemi, den her sygdom, at vi får flere og flere af dem, af den her sygdom her. Ved type 2, og det er den, vi skal fokusere på i dag, det, der skal ved type 2, det er, at busbytkirtlen, den fungerer fint nok. Men det, som er problemet, det er, at cellerne ude i kroppen, specielt muskelcellerne, de er blevet modstandsdygtige, eller det vi kalder resistente, over for insulin. Det vil sige, selvom der er insulin nok i blodet, som siger til cellerne, I skal altså spise nu, I skal optage sukker fra blodbanen, så reagerer cellerne ikke på det. Og så er selvfølgelig et, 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 et logisk spørgsmål. Ja, det kommer vi til lige straks, kan jeg se her. Men det, der så sker, det er, så er ens blodsukker er alt, alt for højt. Både ved type 1 og ved type 2. Og hvis det er sådan, I tænker, jeg kunne egentlig godt tænke mig at vide, hvor ligger mit blodsukker egentlig henne? Så kan I gå op til jeres læge, og øh, så skal I ikke bede ham om at tage en, en blodsukkermåling, fordi den kan jo se, den, går, den kan både gå op og ned. Men en, øh, en god test, man kan bede ham om at tage, det er en blodprøve, som man kalder. HbA1c Og HbA1c Det er en blodsukkermåling der fortæller Hvordan dit blodsukker har ligget I gennemsnit De sidste tre måneder Så det er en rigtig fin fingerpeg om øh, Hvor du ligger henne i dit blodsukker Og jeg har lige taget en graf med her Som viser at øh, Det her det er den her blodprøve man kan tage Og så kan man se Jo længere man kommer hen ad x-aksen Så stiger den her graf her og de her stigninger, det viser risikoen for hjertesygdom, og for nervesygdom, og for nyresygdom. Så det gælder om at have en, en blodprøve, som ligger langt, øh, langt nede af x-aksen. Ja. Så det er en rigtig god måling, som kan give en et fingerpege om øh, ens risiko. Okay, type 2-diabetes, det er det, vi skal fokusere på. Som sagt, så er problemet, at muskelcellerne er blevet resistente over for insulin. De reagerer ikke på insulin. Så optager cellerne ikke sukker fra blodet, og så har du et konstant forhøjet blodsukker. Så er spørgsmålet selvfølgelig, hvorfor er muskelcellerne blevet resistente over for insulin? Hvorfor reagerer de ikke, som de skal over på insulin? Og for at vi kan forstå det, så skal vi lige tage et kort afbræk og kigge på en sundhedslov, som vi kan kalde mådehold. Og den her sundhedslov, den kan man, øh, som vi finder i vores krop, som er en slags naturlov, den kan man, øh, hvad hedder det, udtryk sådan her. Man skal undgå fuldstændigt alt, som er skadeligt, og benytte det, som er sundt, på en fornuftig måde. Hvad betyder det her i praksis? Jo, det er sådan, alle kroppens celler, har vi set, har brug for energi, i form af sukker ofte, men den har brug for en sund form for energi og i den rette mængde. Det ved I alle sammen godt, hvis for eksempel en anoretiker, hvis han får alt for lidt eller hun får alt for lidt at spise, så kan det udvikle sig til en sygdom. Så at øh, få for lidt energi, det kan give sygdom. Men også for meget energi eller en usund form for energi, kan også give sygdom. Og det er nemlig det, som er tilfældet her ved sukkersyge. Man har ikke undgået det, som er skadeligt. Man har brugt alt for meget af det, der er skadeligt. Og det, som er sundt, har man heller ikke brugt på en fornuftig måde. Okay. Ja. Her så har vi et lidt mere skematisk billede af et enkelt par muskelceller. Og på den venstre side, så har I en sund person, og på den højre side har I en øh, overvægtig person. En person, som har stor risiko for sukkersyge. Hvis vi først kigger på den sunde person, så kan I se, at der er sådan en, en, de her muskelfibre, som ligger sammen, og så har vi nogle, nogle gule bolde eller gule klumper. Og det er øh, et energilager i form af fedt. Og I kan se, at den her øh, muskelcelle, den har et lille energilager. Og det vil sige, at den, den har den har stor tendens til, hvis der er masser af sukker i blodbanen, at optage sukkeret fra, fra blodbanen, fordi den har ikke så stort energilager. Men hvis I derimod ser på den lidt overvægtige person, så har, er der meget mere energi, både inde i cellen, som I kan se, de der små klumper inde i cellen, og de her store bolde uden for cellen. Og det gør, at den her muskelcelle, den har meget mindre tendens til at optage sukker fra blodbanen. Den er nemlig blevet insulinresistent modstandsdygtig over for insulin. Lad mig prøve at illustrere det med en, en lille, øh, lille historie her. Jeg hopper lige det her over. Lad os sige, at øh, du har taget løbeskoene på, og øh, det er tidligt på morgenen, før du har spist morgenmad, og så løber du dig en tur. lad os sige en 5-10 km. Og øh, du kommer hjem, og du er virkelig, virkelig træt og udmattet og meget, meget sulten, så har du stor tendens, kan man sige, til at optage føde fra dine omgivelser. Sagt på en anden måde, du har meget lyst til at gå hen til fryseren eller køleskabet og tage ting frem, så du kan få dig et godt måltid. Du har en stor appetit. Og lad os så sige, at du har spist godt og grundigt morgenmad her. Jeg ved godt, det her lige ser ikke så meget ud som morgenmad. Men i hvert fald, du har spist et stort måltid. Og du har simpelthen fået så meget mad, måske lige overkanten, så du falder i søvn der midt på, på, på middagsbordet. Så har du en meget lille appetit. Og på samme måde er det med cellerne i kroppen. De har meget lille appetit, fordi de har rigtig meget energilager inde i sig. Så hvad sker der fra at man er en rask person og skridtene til at man bliver en diabetiker? Man lever umodholdent. Det vil sige, at man dyrker ikke nok motion. Man spiser for meget fedt, for meget sukker, og øhm, man får en, en forkert mængde energi. Så bliver muskelcellerne modstandsdygtige over for insulin, fordi der er en masse masse fedt, som ligger omkring musklerne. Og så begynder blodsukkeret at blive højt, fordi cellerne tager ikke sukkeret op fra, fra blodbanen, og så får vi et for højt blodsukker. Og det, der så sker, det er, at så er boosbytkittelen fordi sukkeret er blevet højt, så er det nødt til at producere en masse insulin for at holde det her system i skak. Buskytkæden skal arbejde meget hårdere end det, som den plejer at gøre. Og øh, det, som er problemet med det, det er, at man har set, at et højt insulinniveau, når vi har et højt blodsukker, så er vi nødt til at have et højt insulinniveau, og et højt insulinniveau, det påvirker også rigtig mange sygdomme. Man anslår at 80% af alle danskere har en øget produktion af insulin. Og for højt insulin, det gør at man har større risiko for autoimmune sygdomme for eksempel vitiligo, inflammatorisk tarmsygdom æ, og æ, flere andre. For højt insulin, det er vigtigere end kolesterol i forhold til vores risiko for at få en blodprop i hjernen eller i hjertet. Og insulin er også noget, som øger vores risiko for at få cancer. Fordi at insulin er en vækstfaktor, som går ind i vores gener og får cellerne til at dele sig meget hurtigere, end de plejer. Så derfor er det ikke smart at have et højt insulinniveau. Men det var jo ikke høj, det høje insulinniveau, der var problemet. Det var det høje blodsukkerniveau, der var problemet. Og så bliver insulin også forhøjet derefter. Yes. Efter en lang årrække, hvor at busbjørnkætten er nødt til at arbejde hårdt og er på overarbejde, så bliver busbjørnkætten til sidst udtrættet. Og den kan ikke finde ud af at producere nok insulin til at holde det her blodsukker i skak. Og det der så sker, det er, at insulinniveauet falder, og vi får nu et konstant forhøjet blodsukker. Og derfor har patienten type 2 diabetes. Hvorfor har jeg ikke snakket så meget om gener i det her spil? Man har faktisk fundet ud af at øh, type 1 og type 2 diabetes, så er det faktisk type 2 diabetes, som er alt allermest genetisk bestemt. Det er sådan at hvis du har en forælder som har type 2 diabetes, så er din risiko i løbet af dit liv for at få samme sygdom 40%. Hvis både din mor og din far har sygdommen, så er din risiko op mod 90%. Så det er virkelig noget, hvor gener har noget at sige. Men man har fundet ud af, at gener det er ikke nok. Man er nødt til også at have en dårlig og umodholden livsstil ved siden af, for at få sygdommen. Så det sidste spørgsmål, vi skal besvare, måske det vigtigste, det er, hvilke strategier eller hvilke handlinger og livsstilsændringer kan vi gøre, som er videnskabeligt underbygget, der kan være med til at forebygge, og hvis vi har sygdommen, helbrede den her diabetes-sygdom. Hvad kan jeg gøre for at sige farvel til diabetes? Det vigtigste spørgsmål i dag. Først så vil jeg lige kort give en lille øh, patienthistorie. Her så har vi en kvinde, og øh, hun er middelalderen, lad os sige, hun er omkring 50-55 år gammel. Og hun kommer en dag til sin læge, fordi hun har følt sig sådan lidt træt og, og skidt tilpas det sidste stykke tid. Og hun får til sin, til sin skræk den her diagnose type 2 diabetes. Og den her kvinde, hun var ikke sådan meget overvægtig. Hun vejede måske omkring 10 kilo for meget. Og hun dykkede faktisk lidt motion. Hun gik omkring 45 minutter hver dag. Og alligevel så havde hun en meget faktisk alvorlig form for type 2-diabetes. Hun hun man lavede en test på hende, som man kalder en faste glukosetest, hvor man indtager noget sukker. Og normalt så, når man har taget den, så skal den ligge helst under en 4-5 stykker. Og hendes var, helt oppe, hendes var helt oppe og omkring de 18 og hendes HbA1c, som helst skal vi ligge under 5, gerne lavere, den var helt op på 14,7 procent. Og øh, I husker nok ikke den graf, jeg viste jer før, men der var hun altså langt, langt henne i grafen. Det vil sige, at hun havde en kæmpe risiko for de her komplikationer til sukkersyge. Den her kvinde, hun var meget syg. Og lægen sagde til hende, du er så altså nødt til at starte op i nogle øh, mediciner. Øh, allerede to tabletter fra i dag, for at vi kan prøve at få bremset den her sygdom her. Men den her kvinde, hun havde hørt om alternative måder at forebygge den her sygdom på. Og derfor så tog hun hen til et center, hvor hun kunne øh, lære nogle naturlige måder og øh, de ting, vi skal kigge på lige straks. Og efter otte uger, altså øh, efter et kort tid med ændret kost og ændret motionsvaner, så faldt hendes faste glukose fra 18,4 næsten helt ned til normalt og hendes HbA1c den gik fra 14,7 til 6,6. Og det her er altså meget, meget markant ændringer på kort tid, og det var alt sammen fuldstændig uden medicin. Kunne I godt tænke, mig, kunne I godt tænke jer at vide, hvordan hun gjorde? Det er det, vi skal kigge på nu her. Der er faktisk rigtig mange ting, man kan gøre for at komme den her sygdom til livs. Og vi har til ikke tid til at kigge på alting i dag. Skal vi skal kigge på de tre første. Og vi starter med noget af det allervigtigste, nemlig vores kost. Og man har fundet ud af det, at uanset næsten hvilken sygdom man snakker om, så er en plantebaseret kost øh, vejen at gå for at forebygge øh, de vigtigste sygdomme, vi kender til. Kornprodukter, frugt, nødder, grøntsager og bælfrugter. Det er den. Mad, som er bedst og mest optimalt for, at vi både får en øh, god fysisk og mental sundhed. Og det her, det minder mig faktisk meget om et øh, vers, som øh, Gud han gav os helt i starten af Bibelen. I øh, det første kapitel i Første Mosebog, der står der i vers 29, om hvordan Gud han gav mennesket deres spiseseddel. Hvad han sagde, at mennesker havde bedst af at spise. Der står her, Gud sagde fremdeles... Jeg giver jer alle urter på hele jorden, som bærer frø, og alle træer, som bærer frugt med kerne, de skal være jer til føde. Og kort tid efter, så, så giver han dem følgende instruks, markens urter skal være din føde. Det er det, der så efter søndeflade faldet. Så vi kan se her, der står om frø, det indebærer kornprodukter, det indebærer nødder og andre frø, frugt og urter, det vil sige grøntsager. En plantebaseret kost med andre ord, det var det Gud han sagde til mennesket. Det her det skal være din kost. Det her det er det bedste for dit helbred. Så vi kalder det også mad. Hvad indebærer mad? Jo, vi skal lige kort kigge på øh, de vigtigste ting. Grøntsager. Grøntsager er noget af det bedste vi kan få, hvis vi vil undgå sukkersyge. Og specielt mørkegrønne grøntsager med blade, for eksempel spinat, øh, broccoli. Øh, grønt salat, asparges og så videre. Det er noget, som er, er, er går ind i vores gener og simpelthen ændrer dem øh, og slår de gode gener på og de dårlige gener fra. Grønne grøntsager i alle afskygninger og farvefulde grøntsager. Faktisk de her farvestoffer, som giver øh, grøntsagerne deres farver, er også øh, hvad hedder det, vækstfaktorer eller genpåvirkere, som går ind i vores gener og ændrer dem til det, til det, til det bedre. Og jeg har nogle fine billeder med her. Og så er der også fiberige grøntsager, som for eksempel sød kartoffel, jams og majs. Det er også noget, som er virkelig godt. Vores krop har brug for mange fibre En anden førsteklasses mad, det er bælfrugter. Og med bælfrugter, så mener vi linser, ærter, kikærter og bønder. Specielt for diabetikere, så er bælfrugter virkelig, virkelig kraftfuldt. Det er sådan, hvis du spiser et måltid, så hvor der er en stor andel af bælfrugter, så vil dit blodsukker ligge stabilt, meget stabilt, efter det måltid. Og det vil faktisk også påvirke de efterfølgende fire måltider, eller i hvert fald tre måltider. Så der er i alt fire måltider, der bliver påvirket af, at du har spist et måltid med bælfrugter. Så powerful er bælfrugter til at regulere og stabilisere blodsukkeret. En anden vigtig ting, i første klasses mad, det er frisk frugt. Og her har jeg en, en nævnt en, en, række, og her er der nogle fine billeder. Og øhm, der er mange, eller der har i hvert fald været snak om, at øh, der er jo rigtig meget frugtsukker i frugt. Og derfor er der mange, der har, har, har løftet en pegefinger og har sagt, at sukkersyge patienter, de skal helst undgå at spise for meget frugt. Men det har vist sig ikke at være sandt, øh, fordi at frugt, kommer ikke kun i, i, i den form af sukker, men der kommer også der er også rigtig mange fiber i frugt. Og derfor så øh, har de her øh, fiber øh, en gunstig effekt på det her øh, på sukkeret, sådan at vores blodsukker ikke bliver alt for højt. Der er nogle former for frugt, specielt hvis det er tørret frugt, som kan give et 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 lidt for højt blodsukker. Men generelt set så øh, er frugt ikke et problem for diabetikere. Specielt hvis de er i, til erstatning af for, er for eksempel is og chokolade og andre søde sager. Nødder og frø, det er meget vigtigt. Det spiser vi en del af hjemme hos os, og øh, det er lidt dyrt i Danmark, men øh, man kan tage til udlandet, hvis man bor tæt på Tyskland. Øh, der har de øh, nødder, som er en del billigere. Og øh, så kan det være, at, at man tænker, jamen nødder, der er jo rigtig meget fedt i nødder så bliver jeg jo tyk og overvægtig. Det er jo ikke godt som, som at være sukkersyg og, og, og have det problem med overvægt. Men det har faktisk vist sig ved studier, at hvis man opfordrer folk til at spise flere nødder, jo mere nødder de spiser, jo mere taber de sig. Og det er jo lidt mærkeligt. Men det er fordi, at man, man tænker, at de erstatter øh, kød og andre usunde ting med, med, øh, med, en, med en sund alternativ, og det er nemlig nødder. Og nødder har også mange fibre og gør, at vi føler os meget mæt. Så vi, vi har, når vi spiser nødder, hvis de ikke er fyldt med olie og salt, øh, så spiser vi kun en vis mængde, og så føler vi os godt og mætte, og så, øh, så stopper vi, i modsætning til andre søde sager og, og chokolade og den slags. Der har man bare lyst til at fortsætte. I ved godt, en, en øh, pose franske kartofler, altså selvom der er masser af kalorier i den, så selvom man har spist øh, hele posen, så kan man stadigvæk være sulten. Sådan er det ikke med nødder. Andre former for sundt fedt, det er oliven, avocado og kokos. Øhm. her er nogle billeder. Vi bliver helt sultne af det her. Det er godt, det er snart er frokosttid. Øhm. og det er selvfølgelig bedst at spise det her fedtstof i sin naturlige form. Med det samme, man raffinerer det, så bliver det mindre gunstigt. Så kommer en af mine favoritter, og det er komplekse kulhydrater eller hvad vi også kender som, kender som stivelse, i brun ris og grov pasta. Og øh, der er også nogen, der har været bange for brød som diabetiker, men det er det hvide brød, man snakker om, øh, om da. Øh, grahamsbrød og brun ris og grov pasta, og for eksempel øh, tortilla og den slags, der er grove, det er noget, som er rigtig godt til at stabilisere blodsukkeret. Her har jeg lige nogle få billeder, der viser, hvor godt det kan se ud. Alle de her billeder, det er planterbaseret kost, uden kød. Bare for at give et, et, et indblik i, at plantebaseret kost kan faktisk være rigtig velsmagende og se rigtig lækkert ud. Ja, er der nogen af jer, der kender den her? Det er alternativ til leverpostej, grov bønnepostej. Det kan være, at det ikke lyder så appetitligt, men der er faktisk mange, som kan lide det. Selv af dem, som er vant til at spise en del leverpostej. Man får det også som nødpostej, og der findes middagsboller. Det, her, det kan man finde i forskellige, øh, de fleste af, af, de danske butikker. Nutolene, det kan man også bruge i stedet for øh, kød til for eksempel øh, bøger og den slags. Yes. Hvorfor er det, at øh, vi skal prøve at undgå kød? Jo, kød, det er, øh, kan man sige, grøntsager eller plantebaseret kost fået øh, second hand, kan man sige. For først skal er hvad hedder det, øh, maden gå igennem med dyr, og så er det blevet opbygget til muskelvæv og fedtvæv, og så spiser vi det. Det, der er problemet, det er, at ligesom med mennesker, så er det også med dyr, at Æ, giftstoffer ophober sig i øhm, og andre skadelige stoffer ophober sig i fedtvæv og og øh, muskelvæv. Så derfor så indeholder kød øh, langt flere giftstoffer end øh, grøntsager. Der er nogen der siger, at vi skal passe på grøntsager, fordi de bliver jo sprøjtet. Og derfor så spiser vi kød i stedet for. Men det er lidt, så det er lidt øh, ulogisk, fordi at man finder ofte koncentrationer af giftstoffer i kød, måske 1000 eller en million gange højere end i, i grøntsagerne, fordi det simpelthen bliver øh, opkoncentreret i løbet af et, dyrt, et dyrs liv. Dyr i dag, de fleste i hvert fald, de får også rigtig meget antibiotika for at holde dem raske, og derfor så finder man en masse antibiotika i kødet på dem. Og vi spiser så det her, og det kan så være, at når vi bliver syge og kommer på hospitalet, så fungerer antibiotikaen ikke på os, fordi at vi er blevet udsat for, for meget af det her antibiotika, og så er vi blevet resistente. Øh, eller vores bakterier er blevet resistente over for øh, den antibi antibiotika, man kan give på hospitalet. Og det er et større og større problem, og det kommer til at vokse større også i fremtiden. Der er også rigtig mange hormoner, som egentlig er godt øh, i dyr, men det er bare ikke godt, når vi spiser det. Fordi så får vi alt for mange hormoner i vores egen krop, og det kan være med til at øge risikoen for cancer. Der er ingen fiber i kød overhovedet. De er meget høje i mættet fedt, som er det skadelige fedt. Meget høje i kolesterol. Og så har man set gennem mange, mange studier, at det øger risikoen for de her sygdomme, som vi snakker om. Så derfor så skal man så vidt muligt skære ned på det og undgå det. Man kan dog ikke tage det ud af sin kost, medmindre man erstatter det med noget andet. Så det er vigtigt. Man kan ikke bare smide kødet ud og så ende tilbage med guldråden. Man er nødt til at vide, hvordan man skal have et godt alternativ. En anden ting, som man skal gøre som diabetiker, det er, at man skal, op, øh, man skal optimere sin fordøjelse. Det er meget vigtigt, at man har en sund fordøjelse. Hvordan får man det? Jo, for det første, så er det vigtigt, at man tykker sin mad grundigt. Og øh, jeg ved, ligesom I, at i dag, så skal alting gå hurtigt, og derfor så tenderer vi også til at spise vores mad meget, meget hurtigt. Hvis man spørger forskellige mennesker, så vil de ofte spise, at de spiser øh, et, et måltid på omkring en, et kvarter. Og det er altså meget, meget hurtigt. For hurtigt nok ofte. Og de får simpelthen ikke tykket maden grundigt. Når vi tykker vores mad grundigt, så får, øh, så får maden en masse en tilførsel, tilførsel af en masse af vores øh, fordøjelsesenzymer, som vi har i vores spyt. Og det gør, at vores øh, mave øh, har et langt lettere arbejde, når maden kommer længere derned. Så er det vigtigt, at vi holder vores krop hydreret, altså vi indtager nok væske. Og det er vigtigt, at vi gør det mellem måltidet. Og grunden til, at man ikke, skal gøre det, man ikke skal drikke så meget til måltidet, det er fordi, så fortønner vi de her fordøjelsesvæsker. Så det er også en, en vigtig ting der. Drik gerne mellem måltidet, og så vent øh, med at drikke, øh, til du har spist færdig. Man skal gå en tur efter hver måltid, det skal vi kigge nærmere på lige straks. Og så, skal, så er det vigtigt, at man ikke spiser måltider. Hvis man spiser sundt og fornuftigt, så har man også et stabilt blodsukker, og så har man ikke behov for at indtage et måltid selvom det er bare er en, en lille stykke frugt, eller en, eller en nød, eller hvad det kunne være, mellem måltidet. For det, der så sker, det er, at hele vores fordøjelsesystem, det skal i gang igen. Øh, og det gør, at vi får øh, hvad hedder det, gæring af vores mad, og fordøjelsen, den fungerer simpelthen ikke optimalt. Så derfor er det vigtigt, at man spiser regelmæssigt til måltid, og så spiser man ingenting mellem måltidet. Faktisk også hos børn er det faktisk meget vigtigt. Ofte når børn, de er irritable og vredladen og sådan, så kan det være at de simpelthen øh, ikke har øh, fuldt den her øh, det her princip. Så får de gæring i maven og de værker måske ikke selv at de har det skidt, men mentalt bliver de påvirket og bliver øh, irritable. Så skal man spise i hvert fald for en almindelig voksen øh, maks tre måltider. Og det er rigeligt, hvis man spiser sundt til måltidet. Så skal man prøve at have sit store måltid om morgenen, middelstort måltid om middagen, og så et mindre let måltid om aftenen. Der skal man jo i seng, der har man ikke brug for så meget energi. Det er også en, en, en god måde at kunne vedligeholde en stabil vægt på. Ja. Så kommer vi til motionen. En af de sidste ting, vi skal kigge på. Og specielt for diabetikere, men for alle mennesker også, der er motion kort efter måltidet noget af den bedste form for motion, man kan få. Og hvorfor lige efter måltidet? Jo, det er fordi, at et minuts moderat motion efter et måltid, det gør, at ens blodsukker går ned 0,16 millimol per liter. Eller 0,16 kan man bare huske. Og man tænker, det er jo ikke så meget 0,16. Men det betyder, at ens blodsukker går ned 3,2 millimol per liter efter 20 minutters motion. Og det er altså mere end nogle af de mest kraftfulde mediciner kan gøre. Så motionen lige efter et måltid, for eksempel frisk gåtur eller en, stille og rolig cykeltur, moderat motion, lige efter måltidet, det kan være med til at stabilisere ens blodsukker, fordi at musklerne bliver aktiveret, og de optager sukkeret bedre fra, fra blodbanen. Og så undgår vi de her, det man kalder et spike i vores blodsukker. Så får vi et mere stabilt blodsukker. Yes. Så en sund kost, det giver sunde beslutninger. Det er sådan, har man set. Hvis man lever efter de her principper, vi lige kiggede på kort, så har vores krop det godt, og så får vores hjerne det også godt. Vores mave og vores fordøjelsesystem og vores krop har en direkte indflydelse på vores hjerne, og specielt på et specielt center i hjernen, som ligger helt fortil, som vi kalder frontallappen, og det er i frontallappen, at vi træffer vores beslutninger. Det er der vores vilje ligger, og det er der vores moral ligger. Og det er også der igennem, at Gud og den hellige ånd kan tale til os. Så ved at vi lever et sundt liv, så får vi også en sund hjerne, og så kan Gud tale til os aller aller bedst og allerklarest, både gennem bøn og gennem bibelstudium. Ofte så kan det være, at vi simpelthen ikke forstår Bibelen forstår Guds ord, fordi at vores krop ikke er i den rette balance. Og det er jo meget, meget kedeligt, hvis Gud virkelig ønsker at fortælle os noget gennem, gennem hans ord. Så til sidst, så har det vist sig, kan vi se i dag, at sukkersyge det kan forebygges. Er det nemt? Nej, i hvert fald ikke, hvis man har kendt til noget af det her før. Så kan det være svært, men det kan lade sig gøre. Hvis vi er beslutsomme, og vi er udholdende, og vi prøver at søge selv øh, mere viden om det her felt her. Og det, som er vigtigt, det er, at når vi træffer rette beslutninger i dag, så er det ikke kun godt til gode for os selv, men det er også til gode for dem, som vi holder af vores øh, øh, ægtefælde, vores børn, hvis vi har det, vores børnebørn. Og øh, jeg tror, at noget af det bedste, den bedste gave, vi kan give til vores omgivelser, det er, at vi er i den bedste helbredsmæssige tilstand, så vi kan være til velsignelse og hjælp for dem, som, som vi holder af, og dem, som vi færdes sammen med. Og med de ord, så vil jeg egentlig bare sige tusind tak for jeres opmærksomhed, og jeg synes lige, vi skal holde en kort bøn her til sidst som afslutning. Herfra i himlen, vi takker dig, fordi at du ønsker, at vi skal være raske, ligesom vores sjæl skal have det godt, og du ønsker, at vi skal være et godt eksempel for dem, som er omkring os, hvordan vi kan leve et, et sundt liv og passe på vores læme, som du fortæller os er et tempel, hvor du kommunikerer igennem. Og far, vi beder om, at du må give os vidstom til, hvordan vi skal rette vores livsstil ind efter dine ønsker, så vi kan få det allerbedst og også være til velsignelse for, for vores børn og for vores medmennesker, vi, vi er sammen med. Tak fordi, at du har givet os den her viden og vi beder som at du må øh, beskytte os resten af af den tid her i Jesu navn. Amen.